Snestorm. En julekalender på 24 afsnit af Martha Skov. Det er så den 17. december i dag. Lopis løb afsted, og Maja og Raijin prøvede at følge med. Så hurtigt løb de, at når de drejede forbi et hjørne, bankede de ind i modsatte væg. De løb så hurtigt de kunne, hev efter vejret, men snart var der ikke andet tilbage end ekkoet fra Lopis bjeffen. De stoppede forpustet op og hev efter vejret. Maja støttede sig til sine knæ, imens hun prøvede at få vejret. Det går ikke, det her, pustede hun. Og Raijin nikkede. De satte sig ned, helt op ad gangens klippevæg, og så ud i luften. De var endt lige hvor en vej gik i to. Maja mente, at Lopis var gået ned ad den højre, men det måtte hun undersøge, når hun fik vejret igen. Raijin sad ved siden af hende mod de to veje, og havde efterhånden fået vejret. Vi bliver nødt til at undersøge begge tunneler og se, hvilken Lopis løb nedad, sagde han og sukkede. Han løb ned ad den højre, sagde Maja hjælpsomt, og han så forundret på hende. Hvordan kan du vide det? Jeg mistede jo ham af syn lige ved det hjørne, sagde han og pegede på der, de var kommet fra. Maja rynkede øjenbrynene, men indså, at han havde ret. Men hvordan? Sagde hun, og Raijin trak på skuldrene. Maja var helt sikker i sin sag. Han var løbet ned ad den højre. De sad i lidt tid, hvor ingen af dem sagde noget. Så rejste Maja sig op og gik ned ad gangen i den til højre. Raijin sagde ikke noget, fulgte bare med. Men så snart de var gået lidt, kom de til en korsvej. Maja vendte sig den ene vej og den anden, men hun havde ingen anelse om, hvor han var løbet hen. Med et suk faldt hun ned i huk. Raijin rakte ud efter hende, men stivnede, da en lyd rungede igennem gangens ujævne klippevægge. Ulve. Maja sprang op. Var de nede i gangen, eller var de bare i grotten? Raijin så panikslagen på hende, og uden et ord løb de. Det var et sidste desperat forsøg på at komme væk. Men ulvehylene rungede alle steder fra, og panik var det, der fik Maja videre. Den fyldte hende fra top til tå, og tvang hende til at løbe videre. Men den holdt ikke øje med det ujævne gulv, og til sidst faldt Maja, så langt hun var. Hun blev liggende, og Raijin prikkede nervøst til hende. Hun rejste langsomt hovedet, og så på Raijin gennem tårerne med et lille sår på kinden, hvor blodet piblede ud. Jeg vil ikke mere, snøftede hun gennem tårerne og trak sig op ad væggen i fosterstilling. Raijin så bekymret på hendes kind og trak noget af sit moshår ud. Han lagde det på såret, rev kanten af sit bukseben af og bandt det fast. Det kom til at sidde lidt akavet, men det stoppede blødningen. Maja smilede til ham gennem tårerne, og han satte sig ved siden af hende. Han bandede for sig selv og mumlede en masse, der var for lavt til, at Maja kunne høre det. Hun lukkede øjnene og lod sig selv slappe af. Hvad så, hvis det blev et af ulve? Det ville sikkert bare gøre ondt. Langsomt bevægede hendes tanker mod ordet et, og endte med at forestille sig forskellige blodige scenarier. Hun åbnede brat øjnene og slog sig selv på kinderne. Den tankegang ville i hvert fald ikke hjælpe dem. De sad uden at sige noget, og lod ulvehylene runge imellem dem. Så lød der skridt. Hastigt løbende skridt. Lidt væk drejede gangen sig, og det var der skridtene kom fra. Maja satte sig langsomt op og så mod hjørnet. Pludselig løb en dreng frem fra hjørnet, var lige ved at banke ind i modsatte væg, men skubbede sig hastigt videre. De brune øjne var opspærret i frygt, det røde og orange tøj revede og lasede, og hans lange røde kappe var ingen steder at se. På hans bare arme var der bundet bandager, men nogle sår var synlige og blødende. Store render hang under hans øjne. Allion, råbte Maja forbavset, og drengen løb lige ind i hende. Han slog armene om hende og trak hende ind til sig. Maja, er du okay? Har du det godt? Spurgte han, og gentog lignende spørgsmål, imens han gav slip og tog godt fast i hendes skulder. Han undersøgte hendes ansigt og fik øje på forbindingen. Han trak forsigtigt ned i stoffet, da han stod på såret. Var det ulvene? Ja, du har hørt ulvene, ikke sandt? Opbrød han sig selv, og Maja nikkede lidt beklemt. Allion havde ikke blinket, siden han kom løbende, og hans øjne var opspærret. Ud af øjenkrogen kunne hun se, hvordan kanten af hans bukseben var bidt af, så det hang i lase næsten op til knæet. Allion, er du okay? Spurgte hun nervøst, og vristede sig fri af hans greb. Han stirrede på hende, sukkede og lukkede øjnene. Da han åbnede dem igen, fik han øje på Raijin. Er du med? Spurgte han, med en rynken på næsen. Skulle du ikke beskytte hende? Raijin for sammen og prøvede at stige ondt tilbage med trussigt løftet hage. Ja, jeg er her da. Det er mere, end man kan sige om dig. Så den bare forlad os, svarede han igen, og Allion så ned i jorden. Maja så forvirret fra den ene til den anden,
men gav op. Hun forstod ikke, hvad de snakkede om, så hun sagde ikke noget. Hun hostede, og Allian så igen på hende med bekymret mine. Det var det, jeg er her for. Du skal med mig. Det er vigtigt. Ellers bliver det der sår meget værre, sagde han og tog hendes hånd. Næppe var Maja gået med til det, før de løb afsted. Raijin råbte efter dem og indhentede dem langsomt. De startede med at løbe, men de kunne ikke holde tempoet oppe. Så blev der byttet lidt rundt, så Maja gik bag os, og de to drenge forrest. De gik og mundhuggede os, imens Maja så sig omkring. Ja, put bare dit hår i såret. Jeg har aldrig hørt sådan noget så dumt. Jeg skulle jo stoppe blodet med noget. Det var det bedre end stille, afbrød Elian ham pludselig. Nu er vi her. Det var en mur. Helt ens til alle andre. Men så gik Maja nærmere og så et snifnu ridset ind i væggen. Langsomt rakte hun en hånd frem, og i det hendes finger rørte den, kom et blændende blåt lys ud. Maja knep øjnene sammen i en refleks, og da hun åbnede dem igen, stod hun et helt nyt sted. Væggene var hvide og helt glatte. Overalt glimtede der, og gulvet var af is. Overvældet kunne hun ikke sige et ord. Så vendte hun sig mod midten af det lidt skæve, runde rum. Midt i rummet stod der et højt grantræ. Det var hvidt, med lyseblå striber, der gik over hinanden som marmor. Nysgerrigt gik Maja tættere på, og opdagede, at på hver grangren hang der et snifnuk. Det var lige så stort som en knyttet hånd, og hvert var forskelligt. Allian stillede sig ved siden af hende, og hun så på ham. Han havde et af snifnukkene i hånden og holdt det frem mod hende. Hen af den ene gren stod der med svungne bogstaver, Lejska. Det var den, som Lupis havde haft om halsen. Hun tog det, og alt blev sort. Det var så 17. december. Hvis du gerne vil læse flere historier, så gå ind på marta.skov.dk.